Hvad så, Rasmus? Det begyndte skal vi hjælpe på det. Nå, så det er måske en kugle. Det er en kugle, ja. Det er jo altså. Kæft, hvor godt, mand. Kæft, hvor godt, mand. Fire projections, sådan. Hvem er det, Rasmus, vi skal have med næste gang? Det er et godt spørgsmål. Ja, det er et godt spørgsmål. Enten så er det Kasper, eller også er det dem to, jeg spillede Survival Games med. Yes. Jeg kan ikke bare separere med den blue egentlig. Mand, Rasmus. Kan du komme med noget stream til mig? Det kan jeg også. Nej, det behøver jeg faktisk ikke. Jeg har masser. Jeg tror, jeg er 40. Jeg behøver ikke alligevel. Hvad laver du, Rasmus? Der er en charter, eller... Jeg charter min bue. Cool story, bro. Se, nu har jeg lavet en dejlig sti herovre. Så, når, er det at, når jeg skyder pilen nu, så kommer der ild i pilen også. Nice. Ja. Mhm. Nej. Hvorfor? Du tog jo min skov. Rasmus, det er en skov. Skov lige, Erik. Ja. Ja. Hvor er du henne? Jeg har lige baner. Nej. Okay, så må jeg prøve at kigge derhen. Det er fint. Prøv at se dig i. Men det er fint. Kig derhen. Hva? Kig derhen. Men jeg har set det. Okay. Så det lige før. Hvad er det lige for hånden der? Så er det en, sådan en ting her. Hvor er min baby? Fucking bog, mand. Der. Sådan, det var meget bedre. Sådan. Hvor er der bøger? Der er en charter, du kan have en plus protection. Det var lige uanset. Det blev sgu ikke. Det er godt nok. Det er fint. Sådan. Prøv at komme og se min... det jeg har lavet. Den der bro. Det er mega godt. Jeg har stadig kun klart til den. Okay, det er lige meget. Sprog nogle bukker. Hallo? Hvad? Skal du komme og se min bro? Ja, det er det, jeg skal sige. Jeg skal have nogle bukker. Nej. Jeg vil ikke have, at du bruger bukker. Hej, uga bukker. Uga bukker. Jeg tror sådan set, at det bliver godt, det her. Nej, det er læder, jeg skal bruge det rigtigt. Ja. Hey, Rasmus? Ja? Kender du ikke en joke? Ham der Mads, han var god til at fortælle jokes. Selvom han ødelagde alle ting. Men jeg er ikke god til jokes. Det ved jeg ikke. Det er jo derfor, jeg spørger, om du vil fortælle. Jamen, jeg siger, jeg ikke er god til jokes. Lad være! Det er heller ikke. Skal jeg bruge tre fucking bøger, seriøst? Skal jeg heller slå en fucking kro ihjel nu? Det er godt nok, det her. Ej, det ser faktisk ikke særlig kønt ud. Skal jeg heller slå en fucking kro ihjel nu? Men der er kun to køer, selvfølgelig. Fuck, jeg skal bruge noget vidt. Altså, hvor bred det er fra den der... Det er her. Det var sgu ikke lige herinde. Så ved jeg det. Wow, det begynder at lagge det her server noget. Ikke med mig. Nej, men jeg er ikke lagge, men de der blocks, de spawner igen, eller hvad fanden det hedder. Så. Kæft, men det er nice, det er at bruge. Hvis ikke, at, at de laver en, hvad det hedder, leder du, så bliver sur.
Sådan, ja tak. Ja, det sidder hvor den er. Der er jo kronen. Hvem er det, der banker? Det er Peter Anker. Så du kan godt jokes! Åh, fjol. Ej, hvor er fuck? Hvor fuck set det der? Ja, underligt. Ja. Letter, papir, bog. Challenge. Eller hvad er det for? Så må jeg ind og tjekke, hvordan man laver et fucking lort. Så det. Jeg gider faktisk ikke lave det her brug noget mere nu. Jeg har ikke lyst til det. En charting table. Okay, 2 diamanter. 1 bog. Dummer. 26 diamanter i alt, 25 faktisk. Vi er rige, Steffen. Er vi rige? Rige. Hvorfor det? Det er mange diamanter. Har du taget mine diamanter? Nej, de ligger, de er vores bag, alle sammen diamanter. Det var også bare for sjov. For sjov, mand! Det er bare mega sjov, mand. Lad være. Så er der en lille hule herinde, hvor er det altså bare dejligt. Nå? Nå? Hvor er det smukt? Tak, hvad synes du om Minecraft? Det var Minecraft, jeg snakkede om. Jo. Jo. Du var helt ked af det. Hvorfor har jeg... Det er som om, jeg gør noget forkert her. Det var også. Nå, det er fordi... Nå, jeg mangler noget jord på fucking jord, mand. Mangler noget lort? Fucking jord, mand, siger jeg til dig, Rasmus. Okay. Fucking, mand! Er du dum på din ansigt? Okay. Hva, Rasmus? Okay. Er du dum på din ansigt, mand? Okay. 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 Altså... Altså... Fucking A, mand. Hov, skal vi snart sove? Jeg er lige glad, jeg er hernede og leger. Jamen, det er jeg ikke. Jeg er lige glad, jeg er aldrig glad. Hvis du er ligeglad, så er du jo aldrig i bad. I bad? Kom, lad os sove, Rasmus. Ej, der var... Oh, fuck, jeg skal hen og spise os. Ja, nu kan jeg også godt se, det er lækkert en smule. Så. Hvad fuck er det her? Hvad fuck er det? Nå, hvad er det, du har... Nå, okay, smart. Jeg prøver at se det her om lidt. Kom nu! Vi skal sove din dør! Du skal se, hvad jeg sætter her. Nå, det er de der... Jeg kan godt se, hvad du hedder, Holm. Hvorfor går du altid i vejen for mig? Fordi det er sjovt. Du står i vejen for mig. Du står i vejen for mig. Hvis du slår mig igen, så dør jeg. Spiser du da ikke, eller hvad laver du? Hvad? Spiser du ikke, eller hvad laver du, siden du dør? Jo, jeg har lige spist. Ja. Det er bare fordi, da du slog mig... okay, jeg har 3 hjerter tilbage dengang. Hvor er det spændende. Ja. Nej. Men det kan ikke bruges endnu, fordi
fordi at vi kan nogle bøger eller bøger jo omkring den. Nå, okay. Det skal man have. Ja. Eller skal man... jeg ved ikke, om man kan få... Det nytter ikke at snakke til mig, så. Nu snakker jeg i søvne. Nå, hvor er det, jeg tager så? Er det i bror? Hallo, Rasmus! Ja, det er lidt. Okay, så sover vi bare lige hurtigt. Jeg tror, du vil stoppe. Fucking taget den til køje igen. Fucking mand, det er fucking lort, mand. Så skal jeg jo arbejde videre på min dejlige bro. Vi skal også snart stoppe optagelserne, fordi jeg spiller for langt. Ja. Så kan vi gøre det nu. Nej, jeg har to ting mere at lave. Hej, Mr. Spider. Hvis det, man giver edderkoppen kartoffel, bliver den så glad. Nej, det gør den ikke. Ej, så går den til angreb på mig. Så skal du have lavet den værre. Dumme Spider-Man. Spider-Man! Det var dig, der startede. Jamen, det var fordi, jeg slog den med en kartoffel, da den ikke ville spise den. Jamen, det skal fandme spise det, jeg giver den, mand. Det kan ikke nytte noget, siger jeg til den. Det var du i hvert fald, der var. Ja. Hvad laver du, Rasmus? Hvorfor siger du den lyd? Jeg kan godt lide min melon. Så nu er jeg nået den anden ende. Jeg er glad for min melon, okay? Okay, dude. Fuck, hvor er det godt, mand. Kan... Ej, okay. Hvad laver du herinde? Hvad? Hvad laver du herinde? Prøv at se, er det ikke flot, den her bro? Jo, men hvad laver du herinde? Det ved jeg ikke. Det er garage. Ja. Garage. Er ikke flot? Det kunne vi også have, den i, ja. Nå, der er en brændende zombie herovre. Ej, nu døde den jo. Det er bare træls, at noget det dør, når det brænder. Ja. Det hedder jeg bare. Hedder det? Man tænker bare, hvorfor dør du? Du brænder jo kun. Ja, det er lige meget. Det er lige meget. Sådan der. Nå, okay. Jeg skal videre her. Dum, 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 så er jeg færdig med mine pligter. Nå. Hvor er jeg færdig? Nej. Tak. Hov. Det bliver godt, Rasmus. Yes. Vi laver mange ting. Og jeg skulle næsten blive kaldt jordboy. Jordboy? Ja, jordboy. Myboy. Nej, jordboy. Myboy. Fordi jeg arbejder næsten kun med jord. Det er så nemt at få fat i. Dejlig nemt. Dejlig nemt, siger jeg til dig. Nemt.
Øjeboy. Har du set det afsnit af Kloven? Nej, jeg tror ikke. Jeg ved ikke. Nej. Lad nu være. Nej, lad nu være. Nå, skal vi runde af, inden at, vi aldrig bliver færdige? Ja, det synes jeg. Okay. Så vi nåede at være i Mineshaft i dag og lave en masse sjove ting og få en masse diamanter endda. Ja. Det har vi også. Ja, vi må jo ses næste gang med gæster. Hvem det bliver, det kan vi jo... Det ved vi ikke engang selv endnu, men nej, det vi må ses til selv tid jo. Nej, prøv lige at jeg skal lige ind til dig. Hvor er du henne? Der. Nej, nej, Rasmus. Farvel. Farvel. Der er værre, Rasmus. Sluk mig. Du er slukket. Ja, det er jeg nu. Nå, farvel. Hej.